Men hernede der er ikke så meget plads i den. Det bestemmer du. Kører bare først, så. Så kan jeg se det. Der er nok nogle rød eller noget. Var den der var sej, siger du? Den her kan jeg godt køre op af. Der kommer en til. Okay. Går den nedad igen herovre. Med højt op der, der er. Kommer her. Nej, og næste gang må være her. Ja, nu skal jeg køre derop. Så kan vi køre ned igen. Og vi kommer ned her. Ja. Ja, det er en fed bane, den her. Når du kører op. Hov. Var der ikke mere oppe? Der er også op derhen. Ja. Der kommer vi op. Og så lave en god downhill-bane her. Ja. Hold da kæft, det går eddermame opad. Åh! Der er også en rute ned her. Er der nogle røden, var der langt ned, mand? Der bliver så sådan set næsten ned igen, ikke? Jo. Men hvor er du heldig, du har det her lige i baghaven, mand. Fortsæt op ad den der vej over asfaltvejen. Ja. Og drejer ud til venstre. Så kommer man ud lige ned i hullet i skoven, der hvor man kører over broen. Nå. Lige 300 meter længere op til venstre, der ligger Smelttanken. Det er over den bro dernede. Ja, det gør vi nu, Michael. Vi kører lige frem her. Rundt der over den bro dernede, så tager vi den lige fuld smæk. Vi skal lige ud til Harsø en gang, så kan du se det her for meget. Hvad med, skal vi ikke lige op der først? Det er vi også. Det er et stort træ, der vælter ved, ikke? Ja. Den ligger der. Ja. Så kommer lige ind på mountain der. Ja. Så hører han med, om der er mærke med rute eller sådan. Og han ved det. Han er nok væk, inden vi spørger mig. Har du noget at tjekke på de ruter, der ligger herude? Nej, hvad siger du? Har du noget at tjekke på de ruter, der ligger her? Ja, så er nogenlunde. Jamen er de mærket med rød, eller der er nogle røde, og så er der mærket med, der er også vel mærket noget grønt eller noget? Og det grønne, det er fra et løb, der var heroppe. For noget tid siden? Ja. Jamen det sagde min kone der, det er noget Det er sådan Lotte noget, sagde. lige for at gøre opmærksom på, at der er en rød eller et eller andet. Ja, okay. Man kan godt følge dem. Det er lidt svært, når det ikke er markeret. Ja, men der er også nogle røde prikker, der er også nogle gule, der er også en gul del i det. Ja. Du bare nu kommer lige fra den anden, så kører vi Svarborg her, ikke? Ja. Altså, der er ikke nogen mærket. Det er der ikke. Nej. Der er ikke noget system i det, der mærkning. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er bare Okay. lidt humor på, hvad man synes. Ja. Men der er nogle fede bakker ned. Vi har lige været i Hvad hedder Ja. det? Tisvilder Hegn, Ja. deroppe. Ja, ja. Kørt 14 km deroppe, og i sidste uge var vi i Hedeland. Ja. Og nede i Bose over Sidste Rosberg. det kører også meget. Der er ret lækkert. Ja. Men der er god bakketræning her. Ja. Men jeg bor jo lige oppe i Laredo, men jeg har bare ikke kørt så meget her til nu, så vi skulle lige ned og kigge. Ja. Er han sej? Ja, bakken! Prøv lige at se.
du altså passe på, når du kører nedad. Det stiger rimelig meget inden for ganske få meter her. Ja. Man kan også godt tage en rundt her. Videre. Ja, den vej her. Ja, du er så færdig, der er langt ned. Det er det. Det er det højeste punkt. Den går ned her. Og så går den vej ned, vi kom fra, ikke? Jamen, det ved jeg ikke. Vi finder bare på et eller andet. Nu ved vi, det er der. Det var faktisk det, Michael, vi skulle være nede. Ja, ja. Så er det drejet. Ja. Du kan også så lige rydde den rundt den anden vej, lige stup der, ikke? Nå, jeg så godt, stigen gik ned der. Det så jeg ikke. Jeg så bare, du drejede. Så jeg, fuck, mand. Men jeg får vand i øjnene. Det gør jeg også. Det er okay track der. Ja. Pas på stuben. Hvad vej? Jamen ude til højre, der sker ikke rigtig noget. Der kommer du bare ud på asfaltvej lige på hjemme. Nå. Kommer ned. Så er det bare lige ud. Hvor er det? Det var højt. Så er vi nede i byen.
Hvor meget roulade? Jeg tror også, du spiste mine. Nej, jeg tror, jeg fik 4-5 stykker. Ja. Kom, så gå ned der igen. Ja, det var den. Der var røgen, der går mere ned, end man tror, mand. Kom, jeg går ned igen, Michael. Ja. Flyv ham. Der var de her. Ja, der var du. Der er nok et drop der, ikke? Hvor er der en lille drop? Det er godt på det. Så skulle man jo vidste, at man har fart på det. Ja.